Dilla man, dilla man. På min telefon, på video og billeder, jeg har en million. Pikker 10 sekunder, de er meget populære. Min indbakke er fyldt med folk, der ånder nær. Jeg kan se langt op i kusserne, en pik, som de nu så med. Yeah, yeah. Det er som der inden under trusserne. Det skulle du holde for dig selv, men nu kan du ikke lade være. For alle laver porno med sig selv og sender det på Snapchat. De vil så gerne vise den karamel. Din telefon er fyldt med smøg. Der er lidt af hvert for en grisebas. De sender både patter, fisse og røv og en enkelt tissemand. For lige siden Johnny startede med at lave musik, har tyserne været beskidt. Oh ja, yeah, min telefon, den bipper fucking konstant. De vil sikkert have et stykke med kongen af Lolland. For alle laver porno med sig selv og sender det på Snapchat. De vil så gerne vise den karamel. Min telefon er fyldt med smør. Hvad med den? Det kan godt være, at du lige skal lade være med at åbne den.